Velkommen til den her video. Laura er desværre også hjemme i dag. Hun har ondt i maven. Men vi håber, at det er over i morgen. Men nu er hun lige ved at pakke en pakke op fra nissen. Så hvad må det er? Nej, hvad var det? En pitbull. Ej, den var sød. Hvad? Skal den ned og stå sammen med juletræet, du fik af en også? Jeg snyder lige ting i for morgen for alle nu. Nej, nu må mor hellere være med at lyve. Jeg fik jo også lidt i søndags. Den er der godt nok nu, det var. Og skal vi over og se, hvor langt du er kommet med billedet siden i går? Jeg vil lige gå og kigge. I kan se, hun fik den her i næsen i går. Og nu er hun snart færdig med det ene hjørne. Så kan I se, at hun sætter de dutter på. Jeg håber, at det er så flot, når du er færdig, hva'? Hvor er hun på dem? Ja. Den er nu sød, den her lille fugle, hva'? Og som I kan se der, så fik jeg jo det af René. Adventskrans, lys. Ej, hvorfor skulle den kæmpes af? I adventspakke er René. Og nu er det heldigvis snart søndag igen. Så hvad må vi så få, Laura? Ja. Nej. Vi skal se en film Nissebordet herovre. Vi skal se. Der er nissen, han bor her. Og han har gået jul og hans postkasse. Og risengrød og hans træsko. Så han er jo hjemme. Så det er jo smart. Og så kan vi lige vende kalenderen også, for vi har jo den tredje i dag. Her. 3. december. Og her har vi nogle julegaver, som vi skal have under træet, når en gang vi får det stillet op også. Og herover har vi alle adventspakkerne. Der er mange, hva'? Og lidt herop. Så. Det bliver spændende, hva'? Og i dag, Laura, der har det sneet. Har du set det? Ja. Gid, der kom noget mere, det kunne blive hvidt udenfor, hva'? Jamen, det kunne du jo sige dig selv, når du klipper i en. Nej.
Jeg ved ikke, om der er lige antal, eller der er nogen i overskud, så du skal passe på dem. Nu vil vi slå videoen af. Tak fordi I så med, og husk at abonnere.